Første omgang. Salzmann, som jo oprindeligt er født Nias Salic, er jo også BBC juniorverdensmester, hvor han jo i oktober måned sidste år vandt over sin modstander. Martin jo som, jo, selvom han kun har bokset en kamp efter Stefano Sofkamp, jamen så har han udviklet sig utrolig meget. Det er noget, som virkelig har givet mod på mere, at man kan bokse op med selvfølgelig gruppemester, men også med en af verdens bedste letvægtere. Og træffer herfra Salzmann. Gode parader fra Martin, som jo også har for vane at få bokset sin kampe lige en grad for hårdere end de oprindelige burde. Fra Martin, men en skarp Salzmann her. Ja, selvom Salzmann kun har vundet to af sine nye sejre på knockout, så tyder det, at han står rimelig hårde slag. Ja, slut her på en flot og tempofyldt første omgang. Det er rigtigt, Martin. Her skyder ham med højre hånd. Vi hører i efter ringhørende, hvor Christian Christiansen giver til singer til Martin. Hurtigt på hænderne, ikke? Hvor højt er pisse den der venstre? Arbejde med leverstødet derinde. Han spiser sig i stødet sådan højere, som se her, hvor godt det er, at Martin virkelig har koncentration på sine parader. Anden omgang i opgøret her mellem Martin Christiansen og Nico Salzmann. Vigtigt for Martin at få gang i sin venstre hånd. Det så vi jo i opgøret med Reda Sam, hvor vigtigt det er at få sin venstre hånd kørt ind med det samme. Mere magen!
tre slag. Skift over til højre, ligesom her. Ja. Og der er en salgsmand, som får lidt for meget lov til nu at slå sine kombinationer. Her ser vi Salzmann skifte over som højrefods. Ja, Martin, pas på med ikke at løbe din slag ind. Det er vigtigt, at du stadigvæk får pejlet ind med din venstre hånd. Han føler sig godt på fødderne, Salzmann, som skifter højre og venstre. Ja, der var en skalle herfra. Og Salzmann, der giver en grim skade på næstippen. Ja, det var helt klart en skalle. Skal vi have lægen op og kigge? Ingen tvivl om, at det var en skalle. Men helt klart et ulovligt ting for Salzmann, en skalle. Håber vi kan få det at se her, det kommer her. Ser her, typisk. Det er helt klart en skalle fra. Helt klart en skalle. Så med baghovedet endda. Se her billederne af selvfølgelig en skuffet Martin Christiansen. Uanset udfaldet af resultatet, så kunne det godt tyde på måske en brækket næse, men i hvert fald en grim flænge. Jeg kunne se, at referee, kamplederen Fredrik Christen, rådførte sig med supervisoren. Det er jo ikke nødvendigt at tælle dommersedlerne sammen. Der er sket det, at der er sket et heldigt uheld, og Martin er ikke i stand til at fortsætte. Så kampen er blevet dømt som technical draw i anden omgang. Det vil sige, at kampen er uafgjort technical draw. Der findes altså ingen vinder, der er ingen taber i kampen. Den er dømt technical draw. Ja, teknisk. Tilbage i boksen, mine damer og herrer. Et færre resultat og en